Hej, mit navn er Tom. Jeg kommer fra Enema.dk. I dag vil jeg gerne fortælle jer lidt generelt om fryseskabe. Noget af det første, jeg ville tage stilling til, hvis det var mig, der skulle købe et fryseskab, så var det selvfølgelig, hvor stort et behov jeg havde for frys, og selvfølgelig, hvor meget plads jeg har i mit køkken. Når jeg kigger på det, så vil jeg nok kigge på energiklassen, fordi det selvfølgelig er et apparat, der kører hele tiden, så den står for en stor del af din elregning. Efter det, jamen, så skulle man kigge lidt på designet og farve. Som udgangspunkt så fås de fleste skabe i hvid, sort og stål. Man kan selvfølgelig også vælge at putte det ind i et skab, enten som indbygning, eller integrerbar. Hvis man vælger integrerbar, jamen så skal man jo have den dækket til med en køkkenlåg ud fra en køkkenforhælder. Efter det, jamen så skulle man måske tænke på, hvordan man ønsker den hængslet. Hvis vi tager udgangspunkt i det skab her, jamen så er det højre hængslet. Det vil sige, når du står og kigger ind på fronten af det, så er hængslet til højre, og du åbner det fra venstre side. Som udgangspunkt, så er de fleste skab højre hængslet, men er vendbare. Det vil sige, at når du modtager varen, så kan du selv gå ind og vende hængslerne på den, så du åbner døren fra den anden side. Det er selvfølgelig vigtigt, at du lige kigger, om det står i vores beskrivelse på varen, for det er ikke alle varer, det kan gøres på. Igen, hvis du ønsker at få vendt døren, så er det desværre noget, du selv må gøre. Det er ikke noget, vi kan tilbyde, men det er til gengæld noget, der kun tager 5 minutter. Det er rigtig super let. Hvis vi åbner her en gang, så må I godt lægge mærke til, hvor let den er åben. Typisk i et fryseskab, specielt i store, så vil det blive skabt et rigtig stort vakuumtryk, så den er svær at åbne. Mange skab, såsom Liebherr, Miele og Goranje, de har lavet et meget fikst håndtag her, hvor der er 2 paler, der går ind og udligner trykket, når du skubber på den her, og så er den faktisk super let at åbne. Når vi kigger indvendigt, noget man måske skal kigge efter indvendigt, det er selvfølgelig, hvor mange skuffer der er, og hvor mange liter den nu rummer sådan et skab. En anden god ting kunne være at have teleskopudtræk, ligesom det skab her. Det vil jo sige, at du kan have begge hænder fri, du kan bedre arrangere det hele derinde, frem for de gode gamle låger, man kun lige kunne vippe ned. En anden god luksus ting, man kunne få i sit skab, det er no frost eller automatisk afrivning. Kært barn har mange navne. Det er simpelthen en funktion, hvor skabet ikke går ind og afrimer sig selv. Det vil sige, at du aldrig nogensinde skal afrime skabet mere. Det gør også, at dine madvarer de ikke fryser sammen, så de er meget lettere at arrangere rundt i skufferne. Ja, men der er jo rigtig mange skaber at vælge imellem, og det kan være svært at finde det rigtige. Så jeg håber, at den her video har hjulpet lidt på det, men ellers er I meget velkommen til at kontakte mig eller mine kolleger, enten på telefon eller på e-mail.